Velkommen til del 2 af 3. Og i den her film, der skal vi snakke om teknik. Snakke om, hvordan og hvorledes man rent faktisk griber det her fiskeri an. Noget om kast og vinkler og hvad for nogle små tips og tricks, man ligesom kan bruge til at optimere sit fiskeri og gøre sit danske laksefiskeri til en større succes. Den var stor. En ting, som for mig at se, måske har været det, som har betydet mest for, at jeg er begyndt at få held med det her fiskeri. For man kan snakke om fluer, og man kan snakke om alt muligt andet, og line og grej og alt muligt forskellige ting. Men den ting, som jeg tror har betydet mest for, at jeg rent faktisk fanger en laks en gang imellem, det er, hvordan og hvorledes jeg kaster, og hvordan og hvorledes jeg affisker vandet. Så sådan noget som, hvordan og hvorledes jeg lægger min line på vandet i forhold til strømmen, og hvad for en vinkel jeg bruger, og hvad for en vinkel jeg har på linen, tror jeg er noget af det, som betyder allermest for at fange laks. Det er vinklerne, fordi vinklerne betyder, om fluen fisker rigtigt. I de næste par droneklip, der skal illustrere det her med vinklerne og sådan nogle ting og sager, der kommer jeg til at bruge en flydeline, og det er fordi en flydeline er meget nemmere at se ude på vandet. Så når jeg skal tegne og fortælle og forklare alle sådan nogle ting i forhold til det her, så er det meget nemmere, at I lige kan se linen tydeligt ude på vandet, og derfor så er det en flydeline. Det er ikke det, jeg vil bruge, når jeg fisker. Det er simpelthen kun for, at den er nem at se, og man kan se, hvordan den opfører sig ude på vandet, når vi filmer den opfra. Det her, I ser her, er et billede af storåen taget fra min drone fra oven, og det skal jeg bruge til at illustrere noget om, hvordan og hvorledes sådan en affiskningsteknik, og hvordan jeg gør i forhold til at få så meget ud af sådan en kast som overhovedet muligt. Nu kan I se, at jeg står her, og jeg er fiskeren. Og typisk så vil man jo kaste sin flue skråt over til modsat kant, for ligesom at få fisket af så grundigt som muligt. Så oppe i storåen, eller skjern og de der forskellige steder, så for at få den til at fiske lidt dybere, så vil man gå et par skridt. Og så ville det passe med, at så ville man begynde at fiske. Det er jo alt sammen rigtig fint og godt i teorien og alle de her ting her. Men det der reelt set sker, når vi gør det her, nu går vi lige et par step tilbage, det er, at når man kaster derover til, og man så går 2 skridt, så er der sket det, at strømmens pres på linen har betydet, at man ikke længere har den her rigtig fine lige streg. Nu vil der være sket det, at linen er kommet til at gå lidt mere sådan her. Selvfølgelig afhængig af, hvor strømmen er kraftigst, men typisk så vil det være sådan her. Og det betyder, at hele det område her faktisk har fluen ikke fisket ordentligt på, fordi den har godt nok sunket der, men fluen har ikke fisket ordentligt, og den har ikke svunget rigtigt, og samtidig, så fordi man har den her relativt store bue, så betyder det, at på det stykke her, der fisker fluen heller ikke rigtigt. Det her er bare, hvis man gør det helt standard, altså at man kaster over til modsat, går 2 skridt, og så er klar til at fiske af. Det er det, man vil gerne undgå, fordi det betyder, at en meget stor del af det, man skulle fiske, faktisk aldrig nogensinde bliver fisket. I stedet for, så er det vigtigt, at man tænker sig om, og så går vi lige nogle skridt tilbage her, og så viser jeg jer, hvad det er, som det er, jeg gør. Nu forestiller vi os så, nu går vi baglæns her, og det hele er godt. Sådan der. Nu forestiller vi os at jeg står her, hvor jeg er markeret. Så kaster jeg, i stedet for bare at kaste skråt ud for, hvor jeg står, i stedet for bare at kaste helt i 45 grader, eller det der, det er nok nærmere 60 grader, men et eller andet i den stil. Så det, jeg vil prøve at gøre, det er faktisk, jeg vil gerne kaste, sådan så at linen ligger en smule bag mig. Fordi det, der så sker, når jeg går 2 skridt og kommer herhen til, så har strømmens pres på linen. Nu fordi linen landede bag mig, så bevæger linen sig nu samtidig, men den bevæger sig jævnt over det hele, fordi jeg har bevæget mig herhen. Og det der så sker, det er, så er linen stadig den helt rigtige vinkel. Og det betyder det her, at når fluen begynder at svinge, så svinger den helt over fra modsat kant, og hele vejen ud med det samme. Og det betyder, at hele det område her får man også fisket, hvilket ikke er tilfældet i det, I så først. Så det jeg vil vise med det her, og det som vi prøver at forklare med det her, er simpelthen bare vigtigheden af at prøve at tænke om, hvordan og hvorledes man gør derude. Og hele tiden sørge for at tænke over og få det optimeret, sådan så at ens flue, den fisker optimalt hele vejen fra modsat kant og ud.
Og det kan man gøre blandt andet ved at kaste her bagved. Her ser I igen en fisker, som i det her tilfælde også er mig, stå her på brinken. Og det jeg vil fortælle om i den her video, det er, hvordan og hvorledes ens line bevæger sig, når vi har det, at strømmen er hurtig ved modsat, og så langsommere ved egen kant, illustreret ved de her to pile. Så jeg står her som fisker, og nu skal jeg fiske på det her strækning, hvor strømmen er hurtigere ved modsat end ved egen kant. Hvis jeg bare kaster helt almindeligt over til modsat kant, går 2 skridt, og så er klar, så vil det være sket det, at den her del af linen har bevæget sig et relativt mindre stykke, end den her del af linen har, fordi strømmen er langsommere i den her del af åen, end den er i den her del af åen. Det betyder, at min line rent faktisk kommer til at gå sådan her, meget overdrevet tegnet, men cirka sådan der, simpelthen fordi den er blevet skubbet af den hurtige strøm herovre ved modsat, og ikke er skubbet helt så meget af den langsomme strøm end ved egen kant. Det har for det første den konsekvens, at hele det stykke vand her, som fluen nu har fisket langsomt igennem, mens jeg er gået de 2 skridt, der har fluen ikke fisket ordentligt. Samtidig så hvis man har den her, den er godt nok lidt overdrevet, den her S-kurve, men det betyder, at fluen herude kommer til at have en mærkelig vinkel på, når den skal bevæge sig på tværs over her. Og den fisker simpelthen ikke rigtigt, og kommer ikke til at fiske rigtigt. Så hvis ikke man ligesom har noget, man kan tænke over i forhold til noget, man kan gøre for ligesom at komme, kompensere for den her forskel i strømhastighed. Nu sletter jeg lige en masse ting, for jeg kan vise jer, hvad det er præcis, jeg mener, og hvordan jeg synes, man skal gøre det her for ligesom at komme det her til livs, og for at få ens flue til at fiske rigtigt. Hvis ikke man ved det, så vil ens flue bruge meget tid ude i åen, hvor den ikke fisker rigtigt. Og jo mindre tid den fisker rigtigt ude i åen, det er jo klart, jo mindre er ens chance for rent faktisk at fange laks. Hvis vi forestiller os nu, at man kaster til modsat her, og man skal gå det her stykke, så er den måde, man kan kompensere for, er ved at lave et mand. Man kan simpelthen lægge linen nedstrøms, og så over til modsat. Fordi så det her stykke, det skal måske være mere sådan der. Fordi nu har vi sørget for at lægge linen her. Når man så går sine 2 skridt, så har vi sørget for at lægge linen lidt nedstrøms, der hvor strømmen er relativt langsom i forhold til der, hvor den er hurtigt. Så betyder det, at når vi så er nået her frem til, så vil den her del af linen, den øverste del af linen og den nederste del af linen, have indhentet hinanden. Så har man nu den helt perfekte, rigtige strakte vinkel, og så begynder fluen at fiske rigtigt igen. Så det er simpelthen meget, meget vigtigt, det her med at tænke over, hvordan og hvorledes kan jeg mende linen? Kan jeg gøre forskellige ting med linen, sådan så at jeg får en så rigtig vinkel som overhovedet muligt ud til min flue, så min flue svinger på den rigtige måde tværs over strømmen. Fordi hvis fluen svinger på den rigtige måde tværs over strømmen, så fanger jeg også flere fisk. Og lige der, det er der den står. Det ved jeg, at det er det. Hvis strømmen er kraftigst ved egen brink, illustreret ved de her 2 pile, hvordan og hvorledes man så kan gøre. Fordi hvis vi bare kaster helt almindeligt over til modsat kant, ligesom vi gør her, og så er det vigtigt, grunden til at jeg går de her 2 skridt, som jeg bliver ved med at fable om, er simpelthen for at linen skal have noget tid til, og fluen skal have noget tid til at synke ned, mens jeg bevæger mig. Så passer det jo med, at linen den bevæger sig herude også, og i den tid, der får den simpelthen mulighed for at synke ned. Godt. Det er derfor, jeg bliver ved med at snakke om de her 2 skridt. Nu går vi lige lidt tilbage. Jeg har kastet ud her, jeg har gået mine 2 skridt, og det der så er sket i mellemtiden, det er, at den her del af linen har bevæget sig længere, fordi strømmen er end den her del af linen. Og det betyder, at linen faktisk kommer til at gå sådan her. Jeg er måske ikke helt så langt over. Sådan der nærmere. Det gør, at fluen, som nu er her, fordi jeg bare har gået de her 2 skridt, uden at gøre noget som helst andet, imens fluen har sunket,
det gør, at når fluen den begynder at svinge nu, så svinger den meget, meget mærkeligt. Den svinger ikke jævnt, og den svinger ikke lige, sådan som jeg gerne vil have den til. Og der går et meget, meget lang tid, faktisk måske først indtil vi er ude i midten af åen, før fluen har den rigtige vinkel og begynder at fiske. Det vil sige, alt det stykke tid, som er herovre, hvor fluen er i vandet, hvor fluen har den højeste hastighed, for det har den over ved modsat kant, hvor fluen fisker bedst, det er gået glip af, og det har betydet, at min flue overhovedet ikke fisker optimalt. Den måde, man kan, man kan få det her til at virke, er faktisk på 2 forskellige måder. Nu går vi lige nogle skridt tilbage her igen. Nu har jeg kastet over til modsat side. Det man så kunne gøre, det var, og det som virker rigtig godt, er, at man kan faktisk med held mænde linen. Den er måske ikke så god, den der. Vi tager den lige. Mænde linen opstrøms for der, hvor man står. Den skal lidt længere herhen. Sådan der. Mænde linen opstrøms for der, hvor man står. Fordi det, der så sker, når det er, at den linen inde ved egen brink bevæger sig hurtigere end linen over ved modsat, er, at når hele linen når herhen til, så har vi igen den her helt lige linje, når fluen er sunket ned, helt lige linje fra fluen ind til mig, som gør, at fluen svinger rigtigt hele vejen over. Så den ene ting, man kan gøre, eller det man sådan set kan gøre, er sådan set at mænde. Og det er sådan set den ting, som er det vigtigste, man kan gøre lige her. Mænde for på den måde at få et lige træk over. Skal jeg sige det også? Ja, det synes jeg. Jamen, giver det samme? Jo, det gør det faktisk. Det er det samme problematik. Ja, det giver det samme. Det kan vi jo godt bare, køre bare på. Godt! Den anden træk, man kan gøre, og så er vi nødt til at gå lidt tilbage her. Det er sådan set, i stedet for, hvis man ikke har så meget... vi må hellere lige tage den langsomme strøm på. Hvis vi ikke har så meget lyst til at mænde det, så kan vi gøre det, at vi i stedet for faktisk holder stangen højt. Så skal I forestille jer, at jeg har min fiskestang her, og så har jeg linen. Så det, der faktisk vil ske, det er, at linen den først begynder at ramme vandet herfra og over. Jeg ved ikke, hvad det var for nogle linen, der kom frem der. Fordi hvis linen først rammer vandet herfra og over, så er der jo slet ikke noget af linen, der ligger på vandet her. Og det betyder sådan set, at det her stykke her er mindre herude. Det vil betyde, at det hele er mindre. Når jeg så går mine 2 skridt, stadig med stangen højt hævet, så vil jeg stadig have en bedre vinkel, og fluen vil svinge mere rigtigt. Det er en anden måde, man også kan gøre lidt det samme på. Så det kommer selvfølgelig an på, hvor bred elven er, floden er, de steder, man gør det her, og alle sådan nogle ting, hvad der giver mest mening. Og hvor stærk strømmen er over ved modsat og sådan nogle ting. Men man kan enten holde stangen højt og langt ud over vandet, for at undgå, at den simpelthen rammer vandet her helt inde ved en selv, hvor vandet er hurtigt. Eller også så kan man mænde det. Det er sådan set de 2 ting, der er i det her. The third of today. Very, very nice fish.